Nu skal vi bare bygge den bedste model nogensinde. Ja, Martin. Den på skolen ikke op. Nu skal de bare se, hvad vi til. Nemlig. Martin, hvis du henter noget mere træ, så henter du noget mere værktøj, så vi lige kan arbejde videre. Ja. Brian, der er ikke mere træ. Nå, ja, skal vi ikke bare gå ud i skoven og fælde noget mere? Ja, lad os det. Hvad med det der træ? Ej, Martin, det er alt for lille. Vi skal meget længere ind i skoven. Okay, du bestemmer, boss. Brian, der hænger altså lykker der. Ah, Martin, er det ikke bare din fantasi? Nej, der hænger altså lykker. Brian, nu ser jeg, der er folk, der hænger fra træerne. Er du sikker på, at vi skal gå videre? Ej, Martin, vi skal altså have det træ. Martin, jeg har fundet det perfekte træ. Prøv at se. Okay, så lad os fælde det. Brian, jeg tager et tab med en øks. Martin, kan du bare gå ind og afgrene? Martin? Martin! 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 Martin, hvor er du? Martin, det er ikke sjovt længere. Martin! Nej, Martin. Altså, hvad er der sket? Martin? Altså, er du død? Martin, jeg skulle lyde til dig. Jeg skulle aldrig gå så langt ind i skoven.